Så 2024, we will be there no matter what. Sindssygt. Altså, nej, yeah. Nej, come on. It's gonna go crazy. Nå, Kraus, ja. Ja, nu skal I se. Jeg er et lige så stort spørgsmålstegn som jeg. I promise you. Nå, min mor skrev til mig her den anden dag, sådan, hvornår tager vi podcast næste uge? Og jeg var sådan, det gør vi på onsdag. Okay. No. Hun har noget til os, siger hun. Så sådan, okay, spændende. Så snakker jeg med hende i går. Og så var jeg sådan, jamen, jeg tager jo derude omkring min tid-tiden og sådan noget. Og hun var sådan, okay, jamen, jeg vil låne bilen. Jeg siger, det kan jeg da godt. Jeg siger, det skal du, for du kommer ikke derud på cykel med det her. Og så er jeg sådan, okay, jamen, så må jeg jo så gøre det. Så min mor har basically købt et eller andet til os. Fuck, hun er nice. Jeg ved ikke, hvad det jeg er. Jeg elsker det så meget. Den der, ikke også? Den har samme størrelse som den iPhone, jeg gav min mor. Jeg siger det bare. Okay, here we go. Men prøv lige at se. Er ikke nice? What? Så er det bare tapet. Og du kan godt se, så er det sådan, hvor du kan folde det sådan noget. Ja. Det ser nice ud. Okay, wow. Og jeg kan godt se, det er sådan 140 kroner for sådan, jeg tror det er en kvadratmeter. Men det er så sygt clean ud, jo. Ja, og du kan få det i sådan forskellige ting. I 2024. Også når jeg flytter til Odense. Vi lever her. Vi køber en luftmadras. Okay. 30 days. I kontor. 30 days trapped. Ja, jeg når lige at flytte tog. Gider ikke have min lejlighed. Det er den næste video. Skal bo heroppe. Ja, præcis. Okay, what the fuck. Men ja, nu skal jeg her. Og igen, jeg swear to God, jeg aner ikke, hvad det er overhovedet. Hun har lovet mig, at det ikke er et eller andet sådan fucked up shit. For jeg var sådan, mor, er der sådan noget pinligt noget? Nej, det sagde hun, det var det ikke. Vi har endda, hun har fucking skrevet et sådan kort til os alle tre. Jeg er wild der. Nej, prøv at vente. Please sige det, Carlos, for til mig. Hun specificerede, at hun ville se det ske på podcast. Når vi skulle tage den en af gangen. Ej, så hun ser også med lige nu. Ja, det gør hun faktisk. Shit. Hej, mor. Hvem er jeg ved? Hvad? Okay. Hvem er jeg ved start? Jeg tænker, jeg venter selvfølgelig. Så en af jer kan få lov til at starte. Matt eller JK? Jeg skal nok starte. JK. Okay, så det her til JK. Ja. Start med at åbne brevet og læse det højt. Og hvis hun har smidt et tilfældigt endord, så skal bare læse det højt. Det kunne jeg fucking gøre. Der er ikke penge. Damn. God damn it. Game's the game. Allerede minus. Ja. Okay, den fortsætter bare. Jo, der er flere linjer. Okay. Okay. Denne gave har ingen strenge, men alligevel et nummer til de to andre drenge. Du vækker ikke naboen og katten, hvis du spiller midt om natten. What the crap? Har du fået guitar? Og den er til JK, den her. Wait. Den er ikke super tung, men... Ej, okay. Okay, det er nok ikke en guitar. Nej, det tror jeg ikke. Men igen, altså, det er jo reference til, at det er den eneste sang, jeg har lært at spille på guitar, er midt om natten. Lige præcis. Ja, det er meget, men hun sagde, det er personlige gaver. Okay. Det er sygt cute, der. Ja, det er mega cute. Jeg håber, det er sådan en stor portræt af Kim Larsen. Jeg er fandme spændt på, hvad det er. Jeg har ingen... Jeg har stadig ingen... Jeg kigger på det. Jo! Det er en guitar! Wait, what? Oh my fucking god! Ej, hvor er det sygt! Fucking god! Du. I sådan et kom, før vi ventede det midt om natten. Jeg synes, den er fremragende. Ja, du spiller også på den, du gør på den anden. Det passer bare ud af. Okay. Nej, okay. Hvor den banger. Den er fucking nice. Fuck, hvor det er hyggeligt. Sygt nok, hun bare har fundet det. Jamen, okay. Det var så første gave done. Matt, du kan så få lov til at tage den næste. Umuligt, det ikke er noget at bakke herfra. Ej, Helle, tusind tak. Den er seriøst fed. Tusind Shout tak. Helle, let's go. Helle. Okay. Så din mor hedder det samme som Dingus? Hedder Dingus mors Helle? Ja, Helle Klink. Ja, det er rigtigt nok, ja. What the fuck? Ja, så kan man bare se. Din mor hedder så ikke Helle Klink. Er også bare et... Fuldstændig. Ja, jeg skal lige... Please, hun spørger mig, Carsten. Okay. Jeg håber, at der er noget, der står, hvor hun kalder den rotte. Ikke kalder mig rotte. Der bliver meget ked af. Okay, lad os se. Det er tid til nytårsforsæt. Hvad er der i gaven? Kom med gæt. Tag imod det der lifehack. Den nemmeste måde at få en sixpack. Hun kalder dig lige fat. Ja, hun kalder mig videre lige fat. Jamen, hvad skal... Okay, så... Nej, men jeg skal jo lige gætte så. Nå, så gætter jeg på, at der... Men det har jo noget med, at jeg bare skal tage mig, altså. Et lifehack. Ja. Så det er noget, du kan snyde dig til at træne på. Mm-hmm. Fordi det ligger jo enig om dig. Det ligger ikke en sixpack sodavand eller sådan. Jeg sværger... Okay, det tror jeg så ikke lige med budgettet, men hvis hun har købt den her ting, man kan putte på... Nå, jeg tror, hun har købt sådan en, igen ligesom den her, hvor du propper den over dig, og så er der bare en sixpack. Det er lidt det samme sted, jeg er. Men værsgo, Matt, for... Hvis det er det. Jeg giver dig på et forklæde,
med sådan en sixpack foran. Det forklæde kunne være godt, ja. Eller sådan en billig t-shirt, whatever. Oh my god, det er... Oh my god, it actually is. Nej. Er jo meget lunden der. No fucking way. Super, hvis det nytårsforsæt var sikkert at komme bedre ud fysisk. Ja, præcis. Jeg prøver ikke at nytårsforsæt nu. Stå skarp, og nogensinde den er lige der, mand. Den er lige der. Mit 2022. Er det sindssygt? Ja, kom i lige. Damn. Så er der en mat. Come on now. Okay. Det er faktisk en fræk, det der, mand. Det spænder lige. Ja, ja. Ja, den er decideret fremme. Prøv at være folk, der sådan... Klik an på podcast, og så bare spole lidt. Fuck, er der lige foregået. Værsgo. Jeg sidder bare i brammer. Ja. Hyggeligt. YouTube, ikke fucking få videoen ned. Altså, nej, ja. Det er fucking... Helle, tak for det. Ja. Jeg har sat pris på det, mommy. Elsker dig. Så er det jo min tur. Så er det god, den her. Hvorfor er du Steve Nibbles? Ja, det ved jeg faktisk ikke. Det er fordi, du rører ved dem, jo. Damn, prøv lige med. Ja, det er voldsomt, nej. Jeg er spændt på underskrevet her. Det er dumme navle alligevel. Den er grande. Ja, den er. Jeg kan lade mærke. Nå. Det kan jeg have noget. Og så glemmer du den. Nej, jeg gør det. Han har allerede glemt den. Hun har skrevet. Fordi jeg er bange for at blive demonetized. Ja, fair. At være globetrotter kræver mange sprog. Heldigvis er du jo super klog. Let's go. Men er Fajhusi og Vafankulu mon goddag og farvel på Zulu. Nej. Gør dig sproglig klar. Åbn gaven. Og få dit svar. Hun har haft det sygt sjovt med det der. Ja. Hun har siddet, det der billede med sådan, hvor der er ild i blyanten, hvor hun skriver. Spit som fire. Okay. Så det der, det er en form for, altså det er vel noget tysk is. Jeg tænker 100%, at hun har givet mig et eller andet med noget sprog, hvor man kan lære noget sprog. Ved hun godt, du droppede ud? Eller, okay, ja. Eller fandt hun ud af det på podcasten? Nej. What the fuck? Jeg havde sagt, hun gik ned i YouTube og sagde, hvad fanden har han lavet? Okay, lad os se. Wow. Hvad fanden er jeg for? Men how to fucking... How to fucking swear around the world. Oh my god. What the fuck? Nej, vent. Kan jeg åbne den? Hvordan fanden får jeg det her? Der er et eller andet, der er tape på det derfor. Der er tape på dem. Og for fuck's sake. Det skal jeg lige... Okay, så... Så det er bare ord og måder, man banner på i andre det lande. Det tror jeg straight up, det er. What? Okay, det var det ene stykke tape. Det andet, kan jeg fandme det? Fuck, jeg havde tape. Let's go. Okay. Lad os se. Og vi skal lige have noget bevis. Fuck, de pakkede ind korten også, alt muligt. Så det er men er det ikke er det ikke form for spil, eller hvad? Det er jo så... Ja, det ligner det næsten, ikke? Måske. Okay, wow. Der står faktisk... Okay, det står bagpå her. Der står fucking over på Burundi. Jeg vidste ikke engang, det var et Jeg vidste ikke, det var et sprog, der eksisterede før nu. Hvordan siger skyld? Burundi. Okay, jeg kan ikke finde ud af at åbne de her kort her. Det er også det, du gør en dårlig til. Ja, det er faktisk virkelig. Der vi går. Okay. Jeg har høje forventninger. Ja, vi prøver at finde et nu, og så skal jeg fandme lige fyre et swear word af på... Men det er ikke sætninger? Nej, bare... Eller det kan godt være. På den første her står der et swear word. Okay, skal vi prøve at se? Jeg vælger helt tilfældigt kort. Vi tager det her. Okay. Jeg landede så på scheisse, som selvfølgelig er... Yeah. Så står det på engelsk shit, German. Og så er der en fucking offensiveness sådan skala. Der er sådan stjerner, der siger, hvor offensive er ordet. Scheisse har så fået en stjerne, hvilket får til at tænke, okay, der står noget wild shit. Jeg vil gerne se 5 stjerner. På nogen af de her. Jeg tror ikke, vi kan sige 5 stjerner. Hvor langt er de gået med det? That's the question. Ja, har du fundet 5 stjerner? Jeg har en 5 stjerne her. Okay. Hvad fanden kalder man det? På, altså sådan estlands sprog. Der siger man kurat oma ema. Nogen der har tænkt sig at nej. Så jeg kan blive cancel. Nej. Så fuck din mor. Han er ikke så god. Okay. På estisk. Jeg ved ikke hvordan man siger det. De snakker bulgarisk der nu. Helt sikkert, Matt. Okay, men sygt nok. Hvad vil det gøre? Tak, mor. Det var selv meget. Det var banging. Skal bare gå rundt og finde og holde koncert. Ja, og så han og have sixpack. Jamen, jeg behøver ikke engang gå i fitness nu. Præcis. Må du bare få mig til at tænke, du kan godt tage 5 kilometer ud på uden ja. Sindssygt. Nå, det er wow. Kæmpe dub. Det er faktisk fucking cute af hende. Make it up. Come on. Shout out mom. Usli, jeg har fødselsdag på samme tid på Cross. Det er faktisk rigtigt. Sådan en reminder. Tænker også, nu har hun ligesom sat forventninger til sådan næste år. Alle år. Ja, præcis. Alle højtider.
Vi er skuffet, hvis det er det sidste gang i hvert fald, ja. Det kan vi 100%. Godt sige. Næste år der er det en rigtig guitar. Jeg begynder at sende ønskeliste til en. Ja. Jeg sender mig lige link på den der ønskeøen, eller fanden, den der Instagram, sådan ting, man gør noget ofte, det kunne egentlig være sjovt. Send ønskeliste til folk, der aldrig har givet dig kæver. Ja, præcis. Bare sådan send til en random kammerat, her er min ønskeliste, by the way. Bare lige sådan. Har allerede ødelagt den? For fuck. Oh my god, J.H. Eller hvad, er det meningen, den skulle kunne gøre det der? Det kan godt være, du kan tage den der. I don't know. Skal vi se? Er den fikset? Ah, okay. He's done it! Come on. Nice. Men ved du hvad? Det er god stil, mor. Tak skal du have. Ja, den har også fucking griner, jeg glemmer til at gå hjem bare og lære at sige det mulige lort på andre sprog. Det var en god måde at pakke julen ind på. Præcis. Det er rigtigt.